skulle aldrig have været flyttet fra Michael, før du havde fundet dit eget. Mor, jeg fangede ham med pikken i munden på en anden. Nå. Ja, ja, god. Hey. Kan du tænke dig at få en kop med? Ah! Mor har allerede forsøgt at sætte mig op med en eller anden. Det er det, jeg siger, du skal have en rigtig mand. Altså, vil I bare have mig afsat, eller hvad? Selvfølgelig vil vi da ikke det. Karoline, det er John C. John C. er Karoline. Karoline, det er Palle. Til dig. Min nu. Ja, min nu. Jeg har altså kun en dobbelt seng, ikke? Så, Altså, jeg troede, du var topmotiveret. Topmotiveret er okay, men den her er altså desperat. Du kan godt smutte ud af bagtøjet. Tænder en masse halvtomme glas. Regel nummer 1. Man skal ikke lade sine frustrationer gå ud over garderoben. Ved du hvad, Sara? Du kan stikke dine rådne regler skråt op. Jeg er simpelthen så træt af at høre, hvad man gør og hvad man ikke gør. Gå tilbage til dit fucking rækkehus og dine skide monetplakater. Jeg skal sgu ikke. Hvad? Nej! Hjælp, Palle! John T? Ja? Ved du hvad, jeg er så lidt træt? Og det er jo ikke andet end en uge siden det der med min kæreste. Så jeg håber altså ikke, at du har forestillet dig, at vi sådan skulle... sådan bolle.